Hej YouTube, vi er i gang med at tage en lille LOL battle. Mig og Andreas selvfølgelig, og så har vi en gæstevært, der hedder Alex. Sig hej. Altså der. Hej. Og mig spiller LeBlanc. Og jeg spiller Jade, Dragon, Kong. Og så Alex Boy 5050, det er den nye, han spiller Janna. Spiller Janna support. Og de har selvfølgelig også lige en Hurt Seeker Ace. Ellers, det skal også prøves. Selvfølgelig et Hurtic Ash. Jeg tænker bare, hvorfor købte skin? Jeg ved godt, måske du er god, men why? Min FPS den er høj. Hvad? Min FPS kører højt. Lol. Og jeg er altså topper, og LeBlanc er midter, og Janna support, og så Lucian. ADC, og så Cassiopeia top. Boss? Nej, Cassiopeia hun går med dig med Hjalte top. Okay. Så vi håber selvfølgelig, vi vinder det her spil. Og som sagt i sidste video, eller får vi lige at se, der vi er ikke ligefrem de mest professionelle spillere. Vi er jo bare lige nogen, der spiller LOL i et stykke tid, og så mig og Hjalte. I'm the best player, baby. Og I kan også bare skrive builds til dem vi er nu. Ja. I chat. Helst LeBlanc. Jeg gad så godt at lære hende at spille. Jeg gad rigtig gerne at lære at spille hende. Jeg er sådan syg med hende, men det er bare mit build, det bukker helt op. Så nu starter jeg op med Root of Ages. Synes I det er godt overhovedet til hende? Root of Ages. Ja, men I kan også godt skrive et build til VV, fordi der er vi nemlig ikke helt enige. Hvis nogen synes at man skal køre AP, og nogen synes man skal køre AD, så kan I bare lige skrive jeres mening om hvad I synes man skal købe. Ja, hvad synes I jeg skal starte op med, hvorfor et bælte synes I jeg skal starte op med LeBlanc? Cool, tror jeg. Jo, cool. Okay, mig der overvejer at starte op med W. Det tror jeg så ikke lige. I må undskylde for min mus, at den hakker sådan lidt. Jeg ved ikke lige hvorfor den gør det. Men det er også lidt lige meget. Det er nice. Så vi sidder bare og bliver ved med at sætte penge. Oh my god. Du har nok en... Ja, du har Everybody dance. Oh my god, jeg vidste ikke vi spille mod en Diana. Let's go. Jeg tror mig at Lucian vi får en hvad det hedder, en Jarvan og en Ace. Så jeg laver bare dance party heroppe. Dance party. Come back here. Nogen FK? Nej, godt nok. Nope. Cassiopeia kan godt nok damage med det der Q. Men Cassiopeia, jeg ved bare ikke, men Cassiopeia er blevet vildt syg. Jeg vidste det, vi fik en Ace og en Jarvan. Wow, epic Diana. I think maybe first blood from me. Nope. Ah, okay. Maybe first blood from me. Nope. Det var mega tæt på det, og jeg fik killet. Okay, min Cassiopeia er faktisk rimelig god. Men det var lidt KS. Jeg er ligeglad med det der KS. Det er sejt. Man skal aldrig flame. Jeg hader flame. Det gør jeg virkelig også.
Det er sådan en ting, vi aldrig nogensinde gør. Vi flamer bare ikke. Jeg synes, det er så noobet, at folk er simpelthen flavor. Eller, noob, så flamer jeg jo lidt selv nu, men... Ja, SS-rulle, maybe SS. Okay, jeg synes bare, at man skal i hvert fald ikke gøre det. Du har godt nok ikke sagt det, som den der derinde. Det er fint, jeg tror hende bare. Nå, sorry. Jeg havde ikke set, jeg troede ikke, hun var der. Det er de meget. Sorry. Altså, vi ved ikke, hvor vores to er. Vi kan kill. Det er røvs godt, du gjorde det. Jan og Ace ved vi ikke lige, hvor er. Okay, I don't like that. Du kan ikke sige til mig, så bliver jeg lidt forvirret, ikke også? Og så er der så vores 6 tilbage i level 1. Okay, hello, filmer du stadigvæk med Fraps? Nope. Ej, Fraps. I kan også sige, hvad man skal filme med. Jeg filmer med det der... Ej, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men jeg filmer i hvert fald ikke med Fraps mere, fordi der er sådan en eller anden bug med det. Jeg kan ikke lide bugs. Er du OBS filmer med? Det vil jeg ikke. Jeg filmer med det der bedste. Nej, jeg filmer med det bedste. Ha, gay man. Jeg kan godt lide, at jeg har faktisk en minion, den er Sofia, hun har 0. Nej. Kan Sofia er faktisk ikke særlig god. Nå, det var lidt dårligt der med det der, men altså. Lol, hvem er det der? Wow, jeg troede... Han var Killing Spree den 6 der. Nå, ikke det her game, det går godt nok hurtigt. Ja, der er endnu en flame med den der kan Sofia. Ja, det var måske også lidt dårligt det der, men altså. Jeg havde ikke lige set min mana. Jeg tænker, hvorfor hun tager også alle kills med det der. Måske skulle jeg have taget en sub, der kunne give den Lucian mana. Men der er kun Soraka, er der ikke? Hvad? Er der ikke kun Soraka? Jo. Så hellere at Jana, hun er bedre til teamfights. Det passer ikke den gæld. Der kan vi også sige, så er Ruka også med hendes ult, men... Soraka, ikke Soroka. Soraka. Det er udtalelsen, der er god. Nu det nok. Go away from me. God, I'm close on to die. Please help me. Er den der Diana god? Skal du have hjælp med? Mega. Hun ser bare ikke særlig god ud, der hvor hun kom op i mit lane. Ej, men det tror jeg, fordi du er også lidt Wukong, og jeg er lidt, jeg var lidt frem den mest squishy player i early game. Men jeg er ikke død en gang, jeg er ikke død nogen gange. Det er godt. Det er ikke Sofia, der er den mest squishy. Nej, men hun er lidt squishy, sagde jeg. How much damage? Kom nu, Lucian! Altså, jeg skal snork. Han vil have åbenbart, at jeg skal tage mine til en anden grund. Hvorfor level er du i? Jeg er Level det 4. Lol, det er han sgu da også. Jamen, hvorfor vil altså du til minions? Jamen, jeg har ingen anelse. Han stillede sig om bag og sagde G og skrev GG. Hvad skal jeg bruge det til? Den er du skal bare dø, du skal. Nej, intet liv. Jeg nailede den der til hendes liv. Hun er lige kommet ned. Nå, okay, det kan jeg så godt nok ikke se nu. Nej, det var fint med liv, men altså, du sagde det, hun var mega god. Jamen, lige pludselig kunne jeg godt nakke hende. Jeg ved ikke helt. Jeg tror, jeg begynder at vende mig til hende. Det er også bare træls, det der. Var det din tornado? Og det var faktisk fordi, han var lige ved at dø. Best sub ever. 3 HP overlever Ace med. Wow. What? Hvad er der? Det er bare... Kong, han er bare damage. Jeg kan virkelig ikke lide den der Six, der bare kan stå i baggrunden og bare damage hende ned. Jeg kan godt lide, at den ting, jeg gjorde, det var til hver gang, der blev lagt en minion i mit lane, så får jeg 2 kroner. Eller bare i nærheden af mig. Hver gang du nakker en minion, så får han penge for den, og det gør du også selv, skulle jeg mene. Nej, ikke den her.
Nå, så er det den anden. Den du har købt, det gør sådan, at hver eneste gang der går en mini, der dør eller et eller andet, så får du penge, så får du 2 kroner. Ja, jeg får 2 kroner hver gang, der er en minion, der dør. Som er i nærheden af mig. Og det er selvom hvis du dræber den, eller en anden en dræber den. Ja, det er også lige meget, om minions dræber den. Nej, hvis jeg dræber den, så får jeg de normale. Ja, så får du normalt. Jeg giver lidt sig selv. Der er virkelig også bare kurs, men jeg gider ikke flame, det er godt nok. Hey, stop. Stop. Vi kan godt tage den Ej. der. Det kommer vist 2. Nej, okay. Please don't feed him. Jeg feeder ikke. Nej, men det er bare, hun må ikke feed. Kom så til den. Jeg giver. Nej. Hun må bare ikke. Har jeg ikke fået kill på en gang. En gang, og I må bare ikke feed hende så. Hun har altså hun har 1-2-0. 1-2? Ja, okay. Så gør det der kill ikke spor meget. Nej, fordi jeg har nakket hende 2 gange. Ja, altså hvis det egentlig er, så kan du bare, så kan du hjælpe, så kan du carry team eller et eller andet. Ja, den der Ash, jeg var lidt, lav level. Det er dårligt, deres is er rigtig dårligt. Og så endda købe skin. Jeg kan måske få et kill, hvis jeg kan prøve. Det er lidt... Altså det er den der Jarvan, han er fin nok, men ikke virkelig god. Men den der is, hun er eddermame med skød. Okay, jeg gør det, som jeg altid drømmer om at kunne finde ud af. What? Jeg agerede, Lucian. Og så tilbage i lænet. Ja. Det var egentlig vildt. Okay, det var også vildt sygt det der. Og jeg fik et kill, så jeg blev feedet. Wow. Nej, så misser jeg. Jeg kommer nu. Andreas, ham der. Det er ligesom Andreas og Hjelte-kanalen, ikke? The pro players ever. Kom nu, tag den nu. Men det var... Kan du ikke lige... Ward eller et eller andet derind? Ah! Kær. Kom herover. SS. Hvis jeg bare kunne sætte en ward... Sådan der, godt nok. Jeg går bare igen. Ja, det gør du bare. I like my score. Ja, den er fin nok. Altså mit level mod hendes level 6. Jeg er ikke så god, hvis der hun lige kan også damage på mig, så er jeg ikke så god mod hende. Men hvis det er, jeg får lov til sådan at bare stå og også bruge E, så er jeg sådan set taget hende på 2 sekunder. Det er også typisk det her. No. Oh, that mad life. Oh god. Seriøst? Hvad er der? Hendes liv, jeg tror det var 10 liv. Nå, det så jeg ikke. Nej, stadigvæk. Rulle. Nej, Andreas, kom herned og gank nu. De har begge to mega low HP. Ja, men jeg recaller, men den der is kan du godt få. Nej, pis, hun recaller også. Er Black Clever eller er det Frozen? Jeg regner med en Frozen. Jeg tror ikke vi når det. Det gør vi heller ikke. Nej, jeg tror hun er recall for længest. Ja. Hvis du slår... Ja, okay, det gjorde hun ikke. Nå, vi klarede os godt nok op i det her lane. 12-7. GG. Så min score, den er også rimelig god. Jeg har lige så mange minions som... Er det prøv at se mit level i forhold til Dianas level. Okay, jeg er også level 8. Jeg er level 6, snart 7. Wrong Ray. Okay. Jeg kan jo måske godt lige... Lol, what? That gearet. Nej. Jeg får hende ikke. Se. Jo, jeg fik hende. Okay, fuck. Jeg troede du fik hende, hvis du ikke fik hende. Det var gearet nok brug af den der med den der i Rainenos Hydra. Jeg brugte lige dens passive til at kunne få det der kill. Ja. Lucian, kom nu herover. Du misbrugte simpelthen ting. Jeg tror ikke var sådan en dreng.
Nej, det var måske lige helvede. misbrug. Jeg fik ikke held på det. Bare på nogen sagde det på, men jeg brugte den lige sådan, Skal jeg også lidt lockkill, men altså. ja. Godt, det der, Lucian. Wow, dit level i forhold til hans level, eller deres level. Ja. Det er som om, man kører solo top, når man har sådan lidt dårlige Kasovier med sig. Andreas. Ja, SS. Ja, sorry. Hvorfor glemmer jeg at sige det? Men jeg var alligevel ikke i lane, så jeg kan... det var min fejl, men det kan ikke gøres på meget, fordi at... Bare rolig, jeg fik savet den der Lucian. Nå, lad os så få nakket den Diana, som går i underlevel igen. Underlevel, det er da bare lavt level. Ej, ja. Det er level, jeg kan virkelig Og så ikke vi lide... tager tower. Rul. Nej, Andreas, kom nu. Ja. Vi kan godt lige nå til tower. Deres level, mand. Nej. Det er kun Hvems? den der ace, der er lavt. Hvems level? På scenes level? Ja, prøv at se vores levels. Altså dem oppe i vores lane. Wukong 7 og 6 er lige så lige gået i level 7. Okay. Vores de begge to level 8. Altså. Men jeg skal så også køre solo heroppe. Hvorfor vil du gøre det? Fordi den der så Kasofia ikke gider hjælpe mig. I hit. Guys. Godt det der. Hvorfor har vi lige pludselig så mange botlane? Det ved jeg ikke. Og så redder vi ham lige. Der kommer SS, tror jeg. Du var eddermame KS. Hvad, lad det være med Men flame. det var ikke mig. Det var Don't ikke flame, mig. don't rage. Du gør sådan bare, du saber. Ja, alt det der ja, rage og flame, det gør virkelig godt, som man taber. Der er en Diana. Andreas, kom. Der er en Diana. Og en kong. Den der, Gå mod mig. jeg havde sagt SS. Oh. Jeg vidste ikke den der Diana kom, men jeg vidste godt den der Nej, Wukong kom. Jeg vidste godt, hun var der, men hun var bare gået op af. Det var derfor, jeg havde nemlig sat en ward lige der. Og så jeg. Wow, den Lucian KS'er. Det går da godt for dig, Hjalte. Yes, sir. No! Fik jeg legendary? Jeg nåede for legendary. Jeg var lige bange for, at jeg ikke nåede det. Det gad jeg bare lige nu. Det var bare lige mit mål der. Det måske sige, det gør han. Han er faktisk også ADC, så han skal faktisk have de fleste kills. Ja, okay, det er også rigtigt nu, jeg tænkte over det. Han tager i hvert fald ikke den her. Er det din? Han har jo. Han havde jo også allerede en blue No, oh my god, that noob. Det er faktisk ikke nybet, fordi at du har jo købt mana. Du har jo ikke særlig meget brug for mana. Du har jo købt... Jeg kan jo selv godt bruge den. Du har Hvis 4 jeg mana. havde en. Du har 4 mana pots og den til en Root of Age. Han havde allerede en blue buff. Ja. Det er jo bedre, jeg får en så. Det kunne godt være, at den var ved at løbe ud. Det kan man aldrig vide. Ja, det kan jeg altså ikke sige noget. Okay, Hjalte, I bliver lige nødt til at komme herned. Begge jeg er her. I'm on my way. Wow, det er ult. Den der Wukong er dårlig. Og det er den der Six også. Jeg kan godt tage dem begge to. Jeg kan rigtig godt lide med skov. Tror jeg godt, jeg kan tage den der... I think... CND'en. Det damaged bare. Jeg har ulti. Jeg kan lave dobbeltstop. Ja, der er en 6 herovre. Jarvan, han går nok også dårlig. Og 304. Det er jo like. Det kunne ikke noget. Nej! Den lå lige til med Q, og så når hun er for det. Jeg kunne virkelig godt bruge en blue buff.
Det kunne jeg også, men jeg tror, han havde navn Jeg Lucian. går den. Så... Vil du have en blue buff der? Vil du have din? Nej, det er min, det er min. Jeg har slet ikke fået en blue buff endnu. Det har jeg sgu da heller ikke. Ja, midt tower. Nu er det i hvert fald ikke Lucian, der skal have den. Han tager den skal så igen, få- hvorfor tager han den? Der havde han ikke mistet sin blue buff, der kiggede jeg også om det. My Den var- blue ADC. Jamen, ADC kan jeg så også godt finde ud af at dele. Det er ikke kun hans. Åbenbart. Ja. Det var det der Jarvan, jeg næsten skadede ham ned på. Jeg... Wow, 504, det kan jeg godt lide. Jeg har en 11-2-7. Min score 1-3-11. Det er fint nok. 1-3-11. Det er sgu også en god score. Ja, Som support vi vinder er. vi vinder den her score. Nej, vi vinder den her battle. Vi vinder den her score. Vi vinder den her score så meget, vi Jeg har gør. også en 0-7. Vi vinder så meget den her score, vi gør. Så har bare Lucian ikke at feed. Eller i hvert fald blev... Ja, Ej, den han gør. Ej, det er med ringe til den der Lucian, hvis han dør til den konge. Han dør ikke, han får ham bare Den ikke. har du. Du har ham nu. Jeg kan ikke nå ham. Nej, Okay, så tæt på. Hey, bliv. Nej, hvad? Oh my god, så misser jeg det der. Godt. Hej, skal jeg holde? Ej, det er dumt. Okay, jeg var begyndt lige så stille og... Ja, ult, du må gerne ult. Du må gerne ult. Kom her. Let's dance all Sådan. night. Lol, fail. Okay, nu er der så 4-5 her. Så er det der, man bakker amok. Amok. Ja, hvorfor ikke? Teamfight, starter teamfight. Det er fint. Triple kill. Wow. Wow. Andreas, ja, nej! Nej, det skulle W, så jeg måske kunne overleve. Kom igen. Fuck, mit W er for sent. Jeg spørger, hvis E havde ramt, så havde jeg med fået hende. Every push Ja, vi er all klar. game. Wow, hvorfor har jeg så meget armor? Don't ask me. Men det var bare fordi jeg var død. Ja. Don't ask me. Ja, det giver ikke mening, man får mere armor, når man er død. Jeg tror måske, de tager Drake. Hvorfor brugte Lucian lige ultimate på en red buff? Jeg Tror han. har ingen anelse. Måske fail click. Nej, det var ikke fake click. Jeg tror heller ikke, fordi jeg tror, der var en Diana, der var gået ind mod ham. Måske har han set det så for at være sikker på at få den. Jeg tror ikke, det var smart cast, han er på. Det tror jeg En ikke. gang, hvor jeg spillede Zack, bare sådan en custom game, så brugte jeg altid ult for at få en red buff eller blue buff. Så jeg godt, blue buff skal han ikke have, men sjovt nok. Hvem? Og du sikker på, at vi filmer, ikke også? Hvorfor skulle vi ikke gøre det? Nej, men nogle gange så kan jeg lave det. Normalt laver man sådan en fejl nogle gange. Jeg selv Eller? prøvede det. Jamen, jeg er profilmer. Ja, kom, vi tager Drake. Jeg er filmeren i del af vores samarbejde. Og skal der være intro på den her? Nej. Hallo, Introen. er der nogen, der vil Ja, hjælpe når mig jeg, vi med har også Drake? lavet den intro her, og den er lagt op, skulle jeg mene. Yay. Ej, ja okay. Hey, Xaver. Jeg redder lige den der Kasofias liv. Wow, that DMG. Jo, ja. Men, Hvis jeg fik de der kill der, så er jeg godt nok sorry, fordi jeg brugte bare WQ. Uofficiel quarter kill, det er også fint. jeg kan lige sådan der. Så, Gearet ult. og så tower.
Det tror jeg ikke, det var en særlig god idé. Og let's go! Kom så, vi tager en hippeton. De skal snart. Gå væk fra mig. Nej, skal vi se. GJ. No and die. Ja, det var ikke til, hvad det du vi killede. Nice. Jeg recaller. Nej, vent med at vinde. Jamen, det er bedre, at vi vinder nu, ellers så bliver det bare syge. Yay! Easy peasy game. Vi win. Nå, men ja, det ved jeg godt. Nå, men YouTube. Det var slut for i dag, så vi håber, vi ses en anden gang. Hej.